Det, der er lidt specielt ved det her projekt, det er, at vi jo ikke bare laver total nedbrydning. Vi genbruger rigtig meget af alt det, vi river ned hernede. Hernede på trælasten, der er der en del selektiv nedbrydning. Vi har blandt andet skulle genbruge facaderne. Facaderne de bliver skåret ned i kvadratmeterfelter, hvor vi har haft en klemme på, hvor man så kunne tage mursten ned i felter i en kvadratmeter størrelse. De felter de skal så genbruges til enten ny facade, brystninger eller som gulve. Udover murstensfelterne, som Ole lige har fortalt om, så har vi pillet en masse tagsten ned, der også skal indgå som facadebeklædning i tilstødning til moderne materialer. Så Ole og holdet har været meget forsigtige og omhyggelige med at pille alle de her tagsten ned, få dem opmagasineret, så de er klar til at blive sat op igen. Faktisk har vi endda overrasket bykærligt positivt og fået endnu flere tagsten ned, end vi havde forventet. Trælasten i Aarhus er kendt ved dets store røde haller. De er holdt oppe af limtræsbær eller åser, som vi har taget ned, da de også skal indgå i de nye bygninger. Træsbærene skal indgå som en del af de bærende konstruktioner i 3.000 kvadratmeter nye byggerier, der bliver fordelt på lidt mindre bygninger her på matriklen. Desuden er der det, der hedder Åens Hus, som er en bygning på 700 kvadratmeter, hvor man en til en har taget træsbærene og får dem til at være de direkte bærende konstruktioner i den her nye bygning. De materialer, der bliver til overs fra de her træsbær, der ikke skal indgå i konstruktioner, bliver lavet om til udendørsmøbler i form af bord-bænkesæt, så man sikrer at genbruge så meget af det her flotte træmateriale som muligt. Men hernede der er det direkte genbrug. I stedet for, at vi blandt andet kørte hjem og så genbruger tegl som knus hjemme på pladsen. Hernede forlader det sådan set aldrig stedet, men det skal genbruges samme sted. Indledningsvis fortalte Ole omkring, at det her projekt det er lidt anderledes. Genbrug vi som sagt vant til, men her der er det exceptionelt meget, der bliver på selve matriklen. I praksis sker der det, at bygherre har hyret en nedbryder ned til at sikre nogle materialer. Men i praksis så agerer vi også logistikpartner et stykke af vejen, for der er rigtig meget, der skal transporteres rundt og sikres, at det bliver opmagasineret ordentligt, ikke står i vejen, og i generelt set bare med til at facilitere den plads, der skal bruges for, at det sidste kan rives ned, og det nye opførelsesarbejde, det skal påbegynde. Så det er en ret interessant vinkel på vores arbejde hernede, som jeg er sikker på, at vi kommer til at se mere af fremadrettet. Logistisk har der også været lidt nye udfordringer herude. Vi skal jo ikke køre container væk, som vi ellers har været vant til. Men derimod skulle vi have en masse intern flytning hernede på pladsen, hvor vi skulle have materialerne, som de ligger her ved siden af, ind i hallerne. Og som jeg også kan se bagved, så er de i gang med at læse limtræsbjælkerne. Her på pladsen er der blevet pillet rigtig mange byggematerialer forsigtigt ned, da de skal genbruges til større eller mindre projekter rundt om på matriklen her. Og det er fedt, at Kingo får lov til at være med til at føre innovative tanker ud i livet og rent faktisk realisere arkitekternes og bygherrens vision omkring at holde så mange byggematerialer på matriklen som overhovedet muligt.